Den 1. juni 2013. Vi viser nogle billeder fra haven. Vi går en lille havevandring. Der står nogle forskellige rhododendron. Den hedder Alfred. Ginkgo biloba. Det kinesiske træ. Og de store sten. Og skimjern har det ikke godt. Kong Frost har taget dem. Så har vi vandfaldet her. Det dejlige vandfald, der ilter vandet, så fiskene bliver glade. Vi går til vinterbænken. Der er ikke nogen på ventebænken. Der er ingen, der skal have te, kaffe, øl eller noget. Og så er det delte vandfald. Og der har vi jo bronzeblad i fuld flor lige pt. Og vi går tilbage igen. Mellem søen her. Solen får vandet til at glimte. Så er det set fra en anden vinkel her. Og her er zigzagbroen. Og dernede står fiskene. Det ser helt rødt ud vandet der. Der er også mange. Og her har vi så et arsenal af azaleer, forskellige farver. Passer meget godt sammen. Der er en enkelt bregne placeret forkert. Rhododendron polarnagt er på vej til afblomstring. Og der er ikke nogen på bænkene der. Hvem er det, der står der? Vi går lige forbi pumpestationen og filtret, der renser vandet. Det her er pumpestationen med de 3 pumper og UV-røret. Vi går videre over i firkløverfilteret her, og som også har med til at rense vandet.
Lysbom. Og nu kommer de blå liljer. Om et par dage, så er det helt blot her. Og den gule farve der bliver fjernet. Den hører jo ikke hjemme her. Og så er vi heroppe ved et andet vandfald. Med bronzeblad, der også står her. Og er flot her ved siden af vandfaldet. Det var den 1. juni 2013 i Thomsens Stenhave.